I gamle dage havde man kun fire farver på en enkelt modstand. Vi kan godt støde på de gamle modstande fortsat. De fleste moderne modstande har dog fem, eller i nogle tilfælde op til seks farvede ringe. Det første, vi skal gøre, når vi skal afkode farverne, det er at finde ud af, hvilken side, der skal vende mod højre, og hvilken side, der skal vende imod venstre. Typisk er det den side, der vender mod højre, der skiller sig ud ved enten at være lidt tykkere, som vi kan se det her, være anbragt lidt længere ud mod kanten, eller være en af farverne sølv eller guld. I det her tilfælde kan jeg se, at ringen længst mod højre er mere tyk end de andre, og jeg ved derfor, at jeg har vendt modstanden korrekt. På en modstand, som har fem eller seks farvede ringe, er ringene kodet på den måde, at de tre første repræsenterer et siffer, hvorimod at ring nummer 4 repræsenterer en 10'er potens. I det her tilfælde sidder jeg med en modstand, der har farverne brun, sort, sort og brun, som de fire første. Og hvis jeg starter med de tre første, brun, sort, sort, der går jeg ind i skemaet fra værktøjskassen, finder farven brun og kan se, at den repræsenterer talværdien 1. De efterfølgende to ringe, de var sorte. Dem finder jeg i den øverste linje i farveskemaet og kan se, at de repræsenterer talværdien 0. Så de første tre tal i min modstandsværdi bliver altså 1, 0, 0. Nu har jeg mine tre betydende cifre. Nu mangler jeg kun en 10'er potens. Det er ring nummer 4, og da den er brun, kan jeg i skemaet se, at brun det svarer til, at jeg skal gange med 10. Fra før havde jeg værdien 1, 0, 0, altså 100. Jeg skal nu gange den med værdien 10. 100 gange 10, det giver 1000, så jeg har altså en modstandsværdi på 1000 ohm, også kaldet 1 kilo ohm. Værdien 1 kilo ohm vil vi med SI-enheder skrive som et ettal, et lille k og et ohmtegn. Da ohmtegnet imidlertid ikke er standard, og slet ikke var det i gamle dage, da man havde mere simple computere, så har man dog inden for elektronik valgt at sløjfe ohmtegnet. Man skriver derfor et stort K i stedet for det lille K og ohmtegnet. Så står der altså i jeres øvelsesvejledning, at I skal montere 1 K, så betyder det altså, at I skal finde en modstand på 1000 ohm eller 1 kilo ohm. Komma er tilsvarende heller ikke standard, og man vil derfor undgå denne værdi. Man flytter derfor enheden hen på kommaets plads, og står der for eksempel 2K2 i jeres øvelsesvejledning, der betyder det altså 2,2 kilo ohm. Står der 2R2? Ja, R er jo ikke nogen enhed, det er normalt størrelsen for modstand. Så læses det som 2,2 ohm. Og skulle der stå 2M2, ja, der betyder det 2,2 megaohm. I skulle nu være parat til at montere jeres modstande på printet. Bemærk, at modstanden, som skal monteres i øvelse 1, der hedder R11 og er markeret med et spørgsmålstegn, ikke skal monteres i denne øvelse. Meningen er, at I bestemmer værdien af modstanden som forberedelse til øvelse 2, og så monterer vi den på det tidspunkt. Endelig skal de tre sidste modstande, der er markeret i øvelsesvejledningen, heller ikke monteres. De er en helt speciel type. De er meget moderne. De er meget små, og de er praktisk taget umuligt at montere med en almindelig loddekolbe. I bliver derfor fritaget for denne opgave i denne omgang.